Da, Jacob Kjøller her. Velkommen til Fotomania. I dag der skal vi snakke en lille smule om Lightroom. Det var nogle opdateringer, der kom, I kan se her tilbage den 18. juni, men det er faktisk nogle af de der lidt mere, eller der er en af de opdateringer her, som der er meget mere interessant end de andre. Men jeg synes faktisk, 3 ud af 4 opdateringer, der kommer den gang, det er rigtig, rigtig godt. Hvis vi lige tager den første her, den hedder farveetikette på mapper. Det er herinde, der kan I se, jeg har fundet små farveikoner her. Hvordan man vælger at bruge det, det er sådan lidt op til jer. Der er ikke så mange andre måder, man kan bruge det på lige nu, end at jeg tager en mappe, der rent faktisk er der. Højreklik på den, og så add color label. Så kan man vælge mellem de standardfarver, der er i Lightroom. Red, yellow, green, blue og purple. Og så skulle den meget gerne skifte. Det gør den også. Den var bare lidt langsom. Hvad man kan bruge det til, det er sådan lidt op til jer. Men jeg kan bruge det til, ved jeg, at jeg for eksempel markeret en label grøn her, og den folder, jeg har markeret grøn her, det hedder 2018-05, det vil sige maj 2018. Og det er ligesom min færdigfolde. Når jeg har været mine billeder igennem her i Lightroom, så færdig med sortering, så trækker jeg dem op i den folder, så den ligger i 2018. Det var den ene af de ændringer, der var. Den anden af de ændringer var, der er i biblioteket her, det er en søgning. Det er heroppe i toppen, der har vi sådan en lille søgefelt i biblioteker. Lidt afhængig af, hvordan man navngiver sine ting, så kan man bruge den. Nogle gange så giver det mere mening end andre. Lige her, jeg angiver altid, hvad det hedder, min foldernavn i år, måned, dag. Der ligger flere indlæg på Fotomalia, hvor jeg fortæller, hvordan jeg gør her, så det vil jeg ikke komme ind på nu. Men i hvert fald, når jeg har et projekt også, eller arbejder med noget længere nede ind i mapperne, så giver jeg dem også navn. For eksempel ved jeg, at jeg har en mappe, der hedder Tim. Så kan jeg skrive Tim. Åh, der skriver jeg Tom. Virker ikke. Så skriver jeg Tim. I kan faktisk allerede se den her. Der står Tim VR. Og alle de mapper, der har noget med T i, de dukker op. I. Sådan her. Så kan jeg komme ned. Så kan jeg åbne det VR-projekt, som jeg lavede for Tim. Det er Tim, det er en, der arbejder ude i Saxo Bank, der laver en masse VR, og de havde en demo, hvor de skulle tage nogle billeder af. Det synes jeg er eller ændringen, der er her, der er ikke noget nyt i den her. Ændringen, der er her, det er i performance, det vil sige, den fungerer bedre, den søger hurtigere, og det synes jeg faktisk også, den gør. Det er ikke noget, jeg bruger så tit, bruger den en gang imellem. Den grønne label her, den kommer jeg til at bruge rigtig tit. Der er lige den her autostagning i forbindelse med HDR panorama. Det er ikke noget, jeg bruger, så jeg kan fortælle, hvad den gør, jeg kan ikke vise det. Men det, den gør, det er, når man tager en række billeder, for eksempel HDR, det vil sige, hvor man lægger billederne, forskellige eksponeringer oven hinanden, eller man tager panorama, det vil sige, at man skal lave et stort billede, et højt billede, whatever. Man har mange billeder, billedfiler, der er skudt efter hinanden. Så når man laver dem, så ligger de billederne oven på hinanden. For eksempel lige som jeg tager her, kan jeg lige vise det. Så kan jeg trykke på G. Sådan der. Så ligger billederne oven på hinanden. Det hedder stacking. Så hvis jeg trykker på S, så folder de ind og ud. Og hvad skal man bruge det til? Jo, det skal man bruge til rigtig enkelt, at når man har lavet et panoramabillede, så er man typisk ligeglad med alle de filer, der er inde i billedet. Og det er det samme med HDR-billedet. Man er bare interesseret i at se det slutresultatet. Og det er så det, man kan gøre her. Rigtig nemt. Men den ændring, som der efter min, eller i min bog, er den rigtig, rigtig eller vigtigste, og det er sådan en ændring, vi har ventet rigtig længe på, rigtig mange af os, det er inde i developer-modulet. Vi har alle sammen presetsene herovre. Hvor normalt, når man er inde i Lightroom, så er der en hulens masse presets. Nu går jeg lige og slår dem til. Sat inde i Lightroom. Og de presets her, der... Jeg bruger ikke alle Adobe's presets. Jeg har min egen. Jeg har nogle enkelte Adobe's, nogle der gør noget meget specifikt. Men ellers har jeg faktisk kun min egen presets hernede. Det er dem, som jeg bruger. Det, der sker med presets, det er, når man går ind og loader noget inde i developer-modulet. Og fordi vi har alle de her presets, så begynder maskinen stille og roligt at bygge alle previews af de her presets op. Det vil sige, I kan se, når jeg kører musen hen over her, skal lige åbne en her, så ændrer min skærm sig, det vil sige, billedet ændrer sig, fordi jeg laver forskellige ting, den lader som jeg laver forskellige ting og lægger ovenpå. Så hver gang jeg scroller over et preset her, så tager det ressourcer for min maskine, og det tager forholdsvis mange ressourcer, og det er og har igennem de sidste mange år været en af de største ressourcetype i Lightroom, som i forvejen måske ikke er det hurtigste stykke software at arbejde med. Så det de har lavet nu, det er, når man trykker op på pilen heroppe, eller plusset, så kan man trykke Manage Presets, og så kan man simpelthen slå de presets fra, som man ikke har tænkt sig at bruge. Den skal jeg ikke bruge, den skal jeg ikke bruge, Vignette bruger jeg. Det er sådan, virker som sådan en rimelig simpel ting, og jeg fatter simpelthen ikke, at de ikke har gjort det før.
Men de har gjort det nu. Så nu kan vi få preset-listen til at være rigtig, rigtig lille. Og det giver, udover selvfølgelig den formodet bedre performance her, som vi alle sammen har gået og ventet lidt på, så giver det mig også bare et hurtigt overblik. For jeg skal ikke sidde og kigge igennem 50 presets. Og når jeg kun bruger det ene her alligevel, altså jeg bruger det her 9-to-5-projekt, jeg arbejder på, og så har jeg sådan en Kodak wannabe preset, som jeg bruger på et andet projekt, og jeg har et Small Castles projekt, jeg arbejder på også. Så jeg laver presets, der ligesom er til de forskellige projekter, og jeg ved, hvornår jeg skal bruge de enkelte presets, så det irriterer mig bare, at jeg skal ind og kigge på en lang liste. Men det er som sagt, det har de fikset nu. Det er måske voldsomt at sige, og det er den største og den bedste forbedring, jeg har set i Lightroom i rigtig, rigtig lang tid. Men bare sådan en lille managed liste her, er genial. Fordi det vi andre har gjort i før i tiden, det er, at vi har været inde og kigge i bibliotekerne, finde de her presets, de ligger nemlig to forskellige steder i Lightroom, og så har vi været inde og fjerne den, eller jeg har været inde og fjerne den, jeg ved, at mange andre, der gør det også. Og så lige snart man opdaterer Lightroom, så rører det tilbage igen, og så skal vi starte forfra. Og det er mega irriterende, fordi Adobe, de er jo så rigtig venlige at opdatere Lightroom rigtig, rigtig tit efterhånden. Det er jo fordelen med en cloud-tjeneste, så går tingene en lille smule stærkere. Men nu har de altså givet os muligheden for at fjerne den, og det er bare super smukt. Og det er en af de langt bedste opdateringer, der er kommet i Lightroom i løbet af sidste tid. Udover lige den speed-update, der kom ved den sidste opdatering tilbage i, hvornår var det? I april, i februar-april, der kom der en speed-opdatering i Lightroom. De gjorde ikke så meget ved den, de fortalte, at nu kom det, gik det en lille smule hurtigere, det gjorde det også. Så vi håber lidt, at i løbet af efteråret, så kan vi få endnu en speed-opdatering i Lightroom. Så for nu har vi fået fjernet mange af de der små bump, der gør, at det kører langsommere. Og det her med presets, det er dokumenteret rigtig mange steder på nettet, jo færre presets du har, jo hurtigere arbejder det i Lightroom. Så, men det var sådan set alt for denne gang, og jeg har ikke så meget mere at sige. Vi ses på fotomalia.dk.